hej med dig i Folkebevægelsen Vita, som jeg også selv er en del af. Tidligere hed vi nej tak til 5G i Danmark. Vi har brug for din donation. Vi er i gang med en ny indsamling, og den her gang skal vi indsamle 30.000. Det vi samler ind til er en sag, som vedrører Sundhedsstyrelsens brug af inhabile rådgivere. Og vi har dokumentation for, at den organisation, som Sundhedsstyrelsen bruger til at vejlede dem på hele EMF-området, er sovset ind i teleindustrien via donationer og løn og alt muligt andet. Det går imod både international, national lovgivning og også mod Sundhedsstyrelsens egne habilitetsprincipper. Så det de gør er altså faktisk ikke lovligt. Så vi har for 2,5 år siden faktisk, sendt en klage til Sundhedsstyrelsen over netop deres brug af inhabile forskere. Den klage har de valgt ikke at svare på. Vi må bare smile. Og det har vi nu indskærpet til ombudsmanden, som har indskærpet over for Sundhedsstyrelsen. Ikke officielt, men uofficielt. Det er så skørt. Og de har nu svaret på vores klage, eller hvad man skal kalde det. Det var sniksnak. Så det er godt nok, fordi nu kan vi gå tilbage til ombudsmanden og lige præcis få behandlet den klage, vi kom med. Du tænker måske, det er lige meget. Altså, hvad hjælper det? Det er jo bare jura i en verden, som ikke tilgodeser borgere og mennesker, og det kan du have fuldstændig ret i. Men når det så er sagt, så har jeg selv oplevet her ved at nørde jura og finde hullerne, for de er der altid. I lige præcis den lovgivning, der er lavet til på den lange bane at tilgodese store firmaer og regeringens ambitioner om at være først med alt. I ved, hvordan det er med Mette. Så jeg har prøvet her i mit område at bruge den lovgivning til at undgå at få en mast op 500 meter fra mig 4 gange. På hver sin forskellige vis. Så jura, altså fordi det spiller ind i det system, vi nu engang er i, kan faktisk godt bruges til noget, og det kan det muligvis også her. For hvorfor skal vi overhovedet protestere over, altså at man bruger inhabile forskere, som ikke kan tillade sig at tale om det, de taler om, og 2, hvorfor skal vi overhovedet bekymre os om EMF? Og til jer, som sidder herinde, så ved I det godt. Problematikken er jo den, at der er termiske grænseværdier, og så er der biologiske grænseværdier. Termiske grænseværdier, det er dem, som hele industrien bruger, der siger, at hvis huden ikke bliver varmet op, så er det ikke noget problem. Den biologiske forskning, og jeg må simpelthen le, fordi hvor idiotisk kan det være, at man ikke tænker på, at der sker noget inde i kroppen. Og det er faktisk lige præcis det, der gør. Og det er det, hele den biologiske forskning viser med al tydelighed, at det her er dybt problematisk og utrolig alvorligt, at vagthunden, Sundhedsstyrelsen, der skulle styre sundheden, ikke råber vagt i gevær, når de ser de her studier. Altså jeg har ikke engang ord for, hvor mangelfuldt det er. Det er et pænt ord, jeg bruger. Så når nu vi tænker, jamen der sker aldrig noget, så er det jo sådan, at vi ser i hele verden, at mange systemer er ved at falde. De har spillet for lidt. Og det gælder også rigtig mange systemer i vores land. Og nogle gange, så skal man bare have et lille skub ud over kanten. Det satser vi på, det er det, vi gør her. Og lige præcis derfor har vi brug for din donation, ellers kan vi ikke lave det arbejde, vi gør. Og som tidligere nævnt, Jeanette, Inger og jeg modtager ikke en krone. Alt går fuldstændig ubeskåret lige præcis til den juridiske hjælp,
som vi støtter os ind i til det her formål. Så tusind tak for alle de donationer, I allerede har givet. Det er med dyb taknemmelighed, fordi vi ved jo, at det er det, der ligesom kører vores arbejde videre. Så vi håber igen, at du har lyst til at strække dig og give os en hånd til at nå i mål med det her og fastholde Sundhedsstyrelsen på deres opgave, nemlig at styre sundheden og holde op med at bruge private firmaer, som er inhabile, som er sovset ind i den industri, de taler for, og i stedet for at blive den vagthund, som er tildelt dem som opgave at passe på os, passe på naturen, passe på dyrene, passe på vores børn, passe på os, i stedet for at vogte over en industri, der har en fest og griner hele vejen hen til banken over det, de har gang i her, med alle deres udrulninger og hvordan alting skal kobles op på el, og vi nærmest ikke kan noget som helst, uden at vi skal have wifi alle steder, og fuldstændig glemmer, at vi er organisk liv. Vi er en del af naturen. Det er jo der, vi trives, og der, hvor vi ligesom falder ind i det, vi oprindeligt var. Altså, så tusind tak for jer. Jeg håber, I har lyst til at støtte os, og vi glæder os til at komme videre med sagen.